Nede fra Bilhytten får lov til lige at varme jer lidt op. Så derfor har vi lov til at synge et par sange. Nu ser vi lige, hvor meget vi når. Men nu tager vi, som det kommer. Så byd en stor og varm velkomst til de seje børn nede fra Bilhytten. Og med sin krop, han gør et hop. Jeg henter katten, hvis I ikke holder op. Når katten kommer, skal det nok. Så er det hjertet på den gang. Sikke mange glade mennesker, der er her i dag. Det er så vidunderligt at sejle julestemningen ind i Holbæk. Her er altid artige børn og søde voksne. Ja. Nå, lad mig høre. Er der nogen her, der glæder sig til jul? Det kan de da gøre bedre, kan de ikke? Er der nogen her, der glæder sig til jul? Se, det kunne vi høre. Så må vi hellere gøre os meget umage og byde julen hjertelig velkommen og julestemningen helt ind i stuerne i Holbæk. Nå, men nu har vi jo 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ho, ho, ho! Glædelig jul til jer alle sammen! Ho, ho, ho! Nå, nu vil Garden spille noget julemusik heroppe på torvet. Og imens så klatrer